Jeg hedder Liam. Jeg går i 1. B på Jetsmark skole. Vi har lige fået en helt ny skole. Den er bare mega god, og jeg har rigtig mange gode venner i klassen. Jeg cykler tit ned på skaterbanen på skolen. Den er virkelig fed. Om onsdagen går jeg til gymnastik og hopper på trampoliner i vores nye springcenter. Vi tager også nogle gange i svømmehallen. Den ligger lige ved siden af skolen. Når jeg får besøg herhjemme, laver vi alt muligt. Den anden dag maler mig og min kammerat graffiti. Jeg gad godt at være graffiti-maler, når jeg bliver stor. Men jeg er faktisk ikke særlig tit hjemme, for der er rigtig mange venner at lege med. Vi bor rigtig tæt på Forop Sommerland, som vi har sæsonkort til. Der er vildt mange sjove rutsjebaner. Min drøm er at blive professionel YouTuber, altså ud over graffiti-maler. Nu har jeg ikke tid til at snakke mere med jer. Jeg skal ud og lege med mine venner. Hej hej.